Lokal News vil i dag komme på Tistrup Stadion, og det er DGI Fodboldskole, der er hernede i dag. Jeg står her med Thomas Jørgensen, som repræsenterer fodboldskolen. Thomas, hvor mange er I? Vi er 90 drenge og piger, ja, fordelt på 4 hold på en fodboldskole, og et samlet hold på 40 på en fodboldcamp. Ja. Hvad går så nu her ud på? Hvad laver I? Vi laver en masse fodboldaktiviteter for børn og unge. Vi laver en masse leg og sjov, og giver dem forhåbentlig en fed uge i sommerferien. Så det vil sige, at ud over det fodbold, så er det også det sociale? Yes, ja. Vi vægter det sociale rigtig højt, ja, på DGI Fodboldskole. Hvor mange er I til at styre sådan noget? Vi er en 3 skoleledere og en 3 trænerledere, og så er vi en 12-13 trænere. Ja. Og jeg kan forstå, at der er en camp, og så er der selve fodboldskolen. Det vil sige, at nogen tager hjem, og andre sover her. Prøv at fortælle lidt om det. Jamen, campen kom i mandags med oppakning og soveposer, madrasser, det hele, cykler, alt hvad de skal bruge. Og så har de overnattet her i 3 dage indtil onsdag i dag, hvor de så tager hjem her klokken 3. Ja. Hvad med DGI's, det I har heroppe, den fodboldskole I har heroppe, holder det også i dag? Det holder ikke i dag. De kører en hel uge, ligesom de traditionelle fodboldskoler, vi har kørt før i tiden. Ja. Men campen den, er mere på i løbet af dagen med øvelser osv. Så de kører egentlig en fuld dagsprogram. Så derfor har vi kortet det ned til 3 dage. Bestilles dog lidt mere krav til dem, der spiller i campen, eller hvad? Vi ser gerne, at de rigtig, rigtig gerne vil spille fodbold, at de er kommet for at spille fodbold. Så på fodboldcampen vægter vi lidt det fodboldfaglige højere, end vi gør på selve fodboldskolen, hvor der også er plads til hygge og leg og det sociale. Ja. Så det vil sige, at dem takker du af med i dag? Ja, campen tager hjem her kvart i 3. Og så kommer de ikke igen. Aldersmæssigt, hvad er for en alder, der er på sådan en fodboldskole her? Ja, på selve fodboldskolen er der fra 6 og op til de 10-11 år. Ja. Og fra campen har vi lavet en aldersgrænse på 12 til 15 år. Ja. Så det er jo godt. Tak for din tvivl. Det er så lidt.